Jeg hedder Lone og driver LoneVej.dk. Jeg maler abstrakte akvareller. Jeg har malet i rigtig mange år med akryl, men fordi jeg har muskelsvind, så blev det alt for hårdt for mig at male akryl. Så kom corona, og så begyndte jeg så at male akvareller, og det bliver bidt af. Ved at jeg har muskelsvind, så ved jeg ikke, hvornår jeg kan male mere, så derfor er jeg begyndt at trykke mine værker som plakater, som jeg sælger rigtig mange af. Og lidt så maler jeg så kort til alle mulige fødselsdage og til børnefødselsdage, jubilæer, whatever man kan bruge lækkert kort til. Så trykker jeg også mine værker til muleposer og til grus, og nu er jeg faktisk begyndt også at støbe noget beton og noget Jesmonite, som er tokomponent, hvor jeg laver noget tokomponent lim, hvor jeg laver nogle fade og sådan noget. Så der er gang i det hele tiden, og jeg får helt nye gode idéer altid. Jeg startede jo med, da jeg malede akryl og malede med meget stærke farver. Og jo ældre jeg er blevet, så er jeg kommet frem til, at jeg hellere vil have en nordisk stil. Så jeg maler de der blide, lækre nordiske farver, som jeg synes er mega lækker at se på. Og det kan jeg jo godt mærke, at det er det, mine kunder også gerne vil have.